Velkommen til Sportsmagasinet. En ny basketballsæson er startet, og som det har været tilfældet igennem snart mange år, så er Svendborg Rabbits repræsenteret i landets bedste række. Jeg har inviteret klubbens direktør, Troels Fjeldø Mortensen, i studiet. Velkommen til, Troels. Mange tak. Vi skal selvfølgelig den her udsendelse snakke om den her sæson, som nu er skudt i gang, men lige inden skal vi så lige vende tilbage til den sæson, I spillede sidste sæson, hvor I sluttede som nummer 3 og fik bronze. Overordnet, hvad var det for en sæson? Jamen, det var en sæson, som var præget af glæde, men også en sæson, der var præget af frustration. Glæden over at få bronzemedaljer til Sydfyn var rigtig, rigtig stor. Og frustrationen var selvfølgelig, at når vi spillede så godt, som vi gjorde, at vi ikke måtte have fans og samarbejdspartnere i hallen, det gjorde ondt. De havde virkelig fortjent at være ude at se os i foråret specielt, fordi der spillede vi noget virkelig, virkelig god basketball. Så det var sådan en sæson, hvor man stod med lidt blandede følelser bagefter. Men det er dejligt at være tilbage omkring medaljerne, og den bronzemedalje, den lunede rigtig meget. Og det var vel også en sæson, der viste, at der er stor tæthed i toppen. Der er en 4-5 næsten lige gode hold, og så Bakken bærer sådan en tand bedre end de andre. Ja, men det er det. Altså, Bakken bærer sådan en lokomotiv, som vi andre skal forsøge at fange. De har nogle andre økonomiske muskler at spille med. Men ellers derfra, så er det en meget, meget, meget tæt strid mellem fire hold, som man så. Så det er en spændende liga, og det tror jeg faktisk også, det bliver i år. Ja. Men nu er jo sommeren overstået, en ny sæson er i gang. Hvad laver en direktør, når man har sommerferie, eller har man sommerferie? Jeg vil sige, for første gang i 10 år tillod jeg mig at prøve at holde 3 uger sommerferie. Mm. Det blev det så ikke helt til alligevel. Men faktisk så der, hvor vi har allermest travlt i administrationen, det er uden for sæsonen. Og det er det, fordi at vi skal ud og besøge alle vores kære samarbejdspartnere, men det er også fordi, at vi skal have sat holdet til den nye sæson. Så det er nogle hektiske måneder, hvor det kræver lidt forståelse på hjemmefronten, at der er nogle lange dage der og rigtig mange møder. Men det er en del af gamet, så er der andre perioder, hvor når sæsonen er i gang, at der er et mindre arbejdspres, og så tager man sig nogle andre godheder på det tidspunkt. Så der er travlt i sommermånederne. Og hvis man for eksempel ser på ishockeyhold, så er der kolossalt stor udskiftning i en trup mellem to sæsoner. Lige knap så meget i basketball, men der er jo også udskiftninger. Og det er vel også noget, du bruger rigtig tid på og skal finde ud af, hvordan skal truppen se ud? Ja, men det er klart, at man sætter sig efter sæsonen og evaluerer på, hvordan har vi spillet, og hvilke brikker kunne vi godt tænke os at tilføre, hvilke brikker skal ikke være her længere. Og selvfølgelig også i samråd med spillerne omkring, hvordan ser de verden. Og så ligger der jo stort arbejde der. Altså jeg vil sige, jeg tror uagtet hvilken sportsgren man arbejder indenfor, så håber man på at have en vis kontinuitet på holdet. Og det er selvfølgelig også vigtigt for os, så derfor mange af de aftaler, vi har indgået inden den her sæson, det er også længerevarende aftaler. Netop for, at du ikke skal skifte hele holdet hvert år. Fordi så får du ikke det der samspil, og det er pokkers vigtigt i en holdsport, at der er noget samspil og noget genkendelighed for årene før. Så det ligger også meget på sinden. Men kigger du mest på at få de spillere væk i første omgang, eller skal du have de nye ind først, eller er det en kombination? Nej, men jeg tror, det er ligesom på enhver anden arbejdsplads, at man kigger på, hvis der er nogle områder, hvor man føler, man kan optimere, så laver man cuttet der. Vi har rimelig hurtigt efter en sæson en idé om, jamen, hvem er det, vi gerne vil arbejde videre med, og hvem er det, vi måske ser, der har bedre chancer andre steder. Så der starter vi egentlig rimelig hurtigt, træneren og jeg, med at få sagt, godt, dem her vil vi gerne have en dialog med, og dem her vil vi ønske alt held og lykke i deres videre færd. Men hvordan fungerer det kildenet? For du må have noget viden og noget hjælp til ligesom at kan gå ud og finde spillere fra Sydeuropa, eller fra Østeuropa, eller fra USA. Jamen, nu har jeg været i gamet i 10 år i Svendborg Rabbits, og der opbygger man selvfølgelig et stort netværk. Så jeg har agenter, jeg har kendt nu igennem 10 år, hvor jeg ved nogenlunde, hvad er det for nogle type spillere vedkommende har, hvad er det også for en økonomi, vi snakker osv., og så bruger man jo sit netværk. Man ligger og ringer rundt til tidligere spillere, der måske har været i Svendborg, som har taget skridtet videre ud i Europa og siger, hvad du har været i den liga, hvordan er den, vi kigger på ham her osv. Så det er meget om også at bruge sit netværk, og typisk så er det jo også sådan, at hvis agenten leverer, og spilleren kan det, som agenten siger, og det er gået godt, jamen så har man jo også en tendens til at gå tilbage til agenten, og der er det da dejligt, at mange af dem, vi arbejder sammen med, det er nogen, vi har arbejdet sammen med i mange år. Og det kræver meget mere forarbejde at skal hente en udlandsspiller som en dansk spiller.
Ja, men det gør det. Der er mange overvejelser også omkring kulturen, altså hvordan vil vedkommende passe ind i lille Danmark og på lille Sydfyn og så videre. Hvor hvis du henter en dansk spiller, jamen de ved jo godt, hvordan er det, man gebærder sig, og hvordan er kulturen i Danmark. Så der ligger nogle ting der. Så kan der være noget omkring sproget, hvor for eksempel nogle af de afrikanske lande, hvor der er dygtige basketballspillere, jamen mange af dem er faktisk flydende i fransk, men måske ikke så gode i engelsk. Så der er også noget at tage hensyn til med sproget, altså simpelthen for, at du kan have en ordentlig kommunikation. Så der ligger rigtig mange forskellige aspekter i det at hente en spiller udefra. Og det kræver også, når de først så er kommet til Svendborg Rapids, så kræver det også mere arbejde fra jeres side i ledelsen til at få dem integreret som en dansk spiller. Og der hører man jo tit, at der er mange udenlandske spillere, som er glade for at være i Svendborg Rapids, som er glade for at være på Sydfyn. Mm. Hvad er det, I kan? Altså, har du et korps, der hjælper til at støtte de her nye udenlandske spillere? Jamen, jeg tror faktisk mere, man skal sige, hvad er det Sydfyn kan, fordi at mange af dem, de forelsker sig faktisk i byen og vores område hernede af naturen og bliver taget godt imod, uanset om de er en tur ned gennem gågaden eller ud at handle, hvad det er. Og så er det klart, så har vi en masse fantastiske frivillige i klubben, som er søde til at sige, jamen vi inviterer lige spillerne hjem på mad, og spillerne, der har været der året før, er også gode til det lyder måske forkert, men at tage dem i hånden og sige, jamen det er sådan her, vi gør, og vise dem rundt og sådan nogle ting. Vi laver også en del sociale arrangementer, specielt i starten af den nye sæson her, ikke? For netop, at de bliver integreret hurtigt. Og det er super vigtigt, fordi det er klart, hvis man i sin profession kommer til et andet land, og man måske kun ser, når man spiller, eller hvad man laver, jamen så kan man være sådan lidt alene. Men jeg synes, vi er gode til her på Sydfyn at få dem integreret. Og vi kan også se, at mange af dem de er her længere tid hos os, og det er jo et tegn på, at tingene lykkes. Vi har også tidligere spillere, som ikke er aktive hos os længere, men som er blevet boende i Svendborg. Vores gamle træner, Craig Petersen, arbejder stadigvæk på efterskolen ved Nyborg. Liam Potter, vores gamle centerspiller, har hans eget styrketræningscenter osv. Så det er rigtig fint at se, at Sydfyn det vinder plads i nogle hjerter rundt omkring. Og når I så får spillere ind i truppen, blandt andet fra udlandet, er det så spillere, der udelukkende koncentrerer sig om at spille, eller giver dem nogle job eller nogle andre funktioner i klubben, så de måske ikke kommer til at kede sig i hverdagen? Jamen, jeg vil sige, de udenlandske spillere, det er lutter professionelle kontrakter. Og sådan en basketballspillers hverdag, den er altså ofte typisk med tre træningspas på en dag. Du har noget almindelig skudtræning og så videre om formiddagen, så har du noget styrketræning, og så har du en holdtræning om eftermiddagen. Så ofte så er dagen altså fyldt ud, og når sæsonen sådan for alvor når hen i de vigtige faser, jamen så sidder man altså også og ser rigtig meget video og forbereder sig, og kampene ligger tættere og tættere, end vi ser nu her i starten af sæsonen, ikke? så de har nok at lave, vil jeg sige. Ja. Men nu er den nye sæson skudt i gang, og har du så truppen helt klar nu? Ja, men vi valgte i foråret og sommeren at sige, jamen vi stiller stærkest muligt hold fra start af, så vores trup er på plads, og så må vi så se, hvordan de sportslige resultater flasker sig. Det tror jeg på, at det nok skal gå det hele. Er det så sådan, der kan ske ændringer, hvis nu der er en amerikansk spiller, der føler, at kan ikke lige finde sig til rette i det danske system? Kan I så skippe ham, og så kan få en anden ind? Altså, hvordan er reglerne? Jamen, det er lidt ligesom på enhver anden arbejdsplads, hvor der er nogle opsigelsesvarsler og også ophævelsesvarsler. Så vi har faktisk mulighed for frem til 28. februar at tilføre spillere til truppen, men også sige farvel til spillere. Så det er klart, hvis der sidder en, som skulle få noget hjemve og virkelig har det hårdt, jamen, så har personen det jo ikke godt, og så får man typisk heller ikke resultaterne på banen. Det vil blive afspejlet i det. Og så har både spillerne og vi en interesse i at sige, jamen, lad os finde en god løsning for begge parter, og så tilfører vi en ny spiller. Men i regelsættet, der hedder det vel også, at der er et vist antal udenlandske spillere, man må have i sin trup, eller det er der måske ikke? Jo, det er der faktisk. Det er sådan, at du må have tre amerikanske spillere på holdet, og så må du have alle de EU-spillere, du gerne vil, og faktisk også alle de Cotonou-spillere, du vil. Og Cotonou-reglen er en gammel regel, der blev vedtaget i Benin i samarbejde med EU omkring arbejdsmarkedets fri bevægelighed. Så du kan faktisk få mange spillere fra andre lande af også, hvis det er det, man ønsker. Det gør vi ikke i Svendborg Rapids. Selvfølgelig har vi også en del udlænding, men vi vil rigtig gerne også have dygtige danske spillere på holdkortet, fordi det kan noget specielt, synes jeg. Har I så købt ind til loftet, så I ikke kan tage en ekstra spiller ind?
Ja, altså jeg vil sige, vi valgte som sagt at sætte holdet fra start af, og så må vi se, hvordan det udvikler sig. Det er klart, hvis vi står henne lad os sige, midt februar, og vi får en alvorlig skade, eller at vi lige pludselig klarer os rigtig godt økonomisk og siger, at vi mangler lige den der ene for måske at tage det næste skridt, så kigger vi på det der. Altså, det er jo ikke en statisk virksomhed, vi driver, så det tager vi da bestik af løbende. Men altså, udgangspunktet er, at vi har sat det rigtige hold fra start af. Ja. Men så lad os prøve at se, hvordan spillertrup I har i den her sæson. Skal vi starte med afgangene, hvis du kan nævne et par spillere, som der ikke skal spille i den hvide dragt? Ja, men der er nødt til at nævne to navne og fremhæve to navne, fordi det er det, der har fyldt mest for mig. Vi har sagt farvel til Mikkel Plantin, der har valgt at gå på pension. Mikkel er en fantastisk fyr og en fantastisk spiller og var anført for holdet i mange år. Mikkel er blevet ældre og har barn nummer to, der kommer lige om lidt, ikke, og havde en god mulighed i hans civile karriere for at få endnu mere arbejde der. Og Mikkel kom efter sidste sæson og sagde, nu er det det. Og det er klart, det går sgu ondt og vist, jeg kommer til at bande, men at miste en person, som man både betragter som en god ven, men samtidig også en fantastisk spiller i klubben. Det gjorde ondt, så Mikkel han har sat skoene på hylden. Sebastian Oris spillede en fantastisk sidste sæson, noget af det mest blændende, jeg har set fra en dansk spiller i mange år. Sebastian fik et godt tilbud fra udlandet, og jeg sagde direkte til ham, det er nu, du skal tage afsted. Selvfølgelig vil vi også godt have Sebastian på holdkortet, men jeg synes også, det er en cadeau og en blåstempling af vores projekt, at vi kan sende en spiller som Sebastian til Tyskland. Men det er de to, der virkelig gør ondt at miste. Så Sebastian ved, så skal det siges, at han har mit nummer, og han er altid velkommen til at ringe, og så må vi jo se, om vi kan løse tingene, hvis det viser sig, at det ikke er det rigtige i Tyskland. Så. Men som du er inde på, det er jo dejligt at sende spiller videre, som har udviklet sig i jeres klub. Ja, men det er en blåstemning. Altså, vi er en af de klubber i landet, der godt vil være kendt for, at vi også gerne vil de danske spillere og give dem chancen. Mm. Og Sebastian har også rost os rigtig meget i den tilgang, vi havde til, da han kom hjem fra Sverige og ligesom skulle have sat gang i karrieren og tage det næste skridt. Så, ja. Skal vi ikke lige nævne udlandsspillere også, som ikke er med på holdkortet mere? Det er Brandon Tapp. Ja, Brandon fik et godt tilbud om at komme til Sverige og kunne lave en noget bedre økonomisk aftale. Og det er jo også en god historie, at man har taget Brandon ind i sidste sæson, og han spillede ganske godt for os og fik hældt en del point i kurven. Og nu har han fået en forholdsvis lukrativ aftale i Sverige, så det er også en succeshistorie. Ja. Og jeg ved, at Brandon har sendt mig flere beskeder hen over sommeren om, hvor var jeg glad for den tid i Svendborg, hvem ved, om vi mødes igen osv. Jeg tror også tit, det handler om at behandle folk, som man egentlig gerne selv vil behandle, så ikke smække med nogen døre. Og hvis det er, at det kommer til en afsked, så sørger for, at man får sagt ordentligt farvel og eventuelt på gensyn. Og det giver jo godt ry i klubben fra spillertaget også sammen. Jo, bestemt. Altså, Danmark er jo ikke større, end at folk selvfølgelig snakker sammen. Og der har vi da, gudskelov, 7-9-13 ry for at være en af de klubber, hvor folk bliver behandlet pænt og gerne vil til, og også gerne vil komme tilbage til. Ja. Men Svendborg Rabbits har også nye spillere på holdkortet. Hvis vi prøver at snakke lidt om de danske nye spillere, I har fået, hvad kan du fortælle? Jamen, rimelig hurtigt i foråret blev Jimmy og jeg, Jimmy vores cheftræner, enige om, at vi gerne ville prøve at se, om vi kunne få Niklas Jønsson, som kommer til fra Copenhagen. Niklas er en fantastisk fyr, en skarp fyr og ambitiøs med hans sport, og han er kommet hertil og har gjort det rigtig godt, og han forventer vi os meget af. Så har vi fået en David Fischer til, som er et af de helt store talenter. Også stor forstået på den måde, at David han er 2,06 meter, og tror faktisk stadig, at han vokser en lille smule. Ja. Han er kommet hjem, han har haft nogle år i Spanien. Havde også tilbud om at blive i Spanien, og havde tilbud fra andre danske klubber og fra en belgisk klub. Men valgte faktisk at komme til Svendborg og få sat gang i et studie, men samtidig også spille for os. Så jeg synes, vi har fået et par gode danske spillere hernede, så det er ganske fornuftigt. Og fra udlandet, der er der også nogen, der tjekker ind? Ja, vi har fået nogle dygtige amerikanere, og så har vi også fået nogle lidt eksotiske islet, så at sige. Vi har hentet DJ, som han bliver kaldt, Jerry Sean Baptiste. Det lyder godt. Ja, han kommer faktisk fra Haiti. Jeg kan huske, da jeg snakker med ham i forsommeren, der var han lidt rystet over, at jeg faktisk havde været på Haiti og arbejde i mit tidligere embede. Det synes han var lidt pudsigt, og DJ er faldet godt til, har en 3-årig aftale og snakker faktisk allerede om at forlænge den yderligere. Han er blevet forelsket i at være i Svendborg, så det er dejligt.
Og selvfølgelig også et par amerikanere. Ja, vi valgte kvæg, at Sebastian tog til Tyskland, så var det vigtigt for både jeg selv, men i særdeleshed også for Jimmy, vores cheftræner, at vi fik en point guard ind, som vidste, hvordan er det, Jimmy gerne vil spille, og hvordan skal tingene køres. Så han var jo selvfølgelig i hans gamle netværk at se, hvem var det, han kendte, og hvem var det, han måske tidligere har trænet. Og der lykkedes det også at få Corey Silverstrom herned, som er en stor kapacitet, en dygtig, hvad skal man sige, general på banen til at hjælpe os med at styre og slagets gang. Udover det, så har vi fået Tyree Gathright til, som er en dygtig scorer af bolden. Han er undervurderet som scorer, men kan lave rigtig, rigtig mange point. Så har vi fået sådan lidt jeg vil ikke kalde ham en svejserkniv, men sådan lidt et universal værktøj ind i form af Fenton Patrick Bradley Jr., som kommer fra Belize, men også har et amerikansk statsborgerskab. Han er sådan en all-round-spiller. Ufattelig atletisk, så der skal nok nå at komme mange highlights i Riese Sparkasse Arena i den her sæson her. Ja. Er det så en ung trup, eller en rutineret trup, eller lidt blandet? Jamen, jeg synes, det er en ung trup. Det er en ung trup. Det er klart, når en mand som Mikkel, som jeg tidligere nævnte, han sætter skoene på hylden, og også en Sebastian Aarhus, som har spillet mange sæsoner i ligaen, så mister du noget der. Men det er ikke sådan, at vi ryster på hånden og siger, at vi ikke har rutine på holdet, fordi der er stadigvæk rutinerede folk i truppen. Så, men det er en ung trup. Vægter I så meget af truppen, at de bor i og omkring Svendborg, så de virkelig bliver lokale? Jamen for os er det vigtigt, at altså, størstedelen af vores samarbejdspartnere er fra Sydfyn, og størstedelen af vores fans er også fra Sydfyn. Vi har alle spillere boende i Svendborg, på nær en enkelt, som bor i Odense. Så det er meget vigtigt for os, at spillerne bor hernede, fordi det er hernede, vi er til hverdag. Så der er noget genkendelighed i det også. Så de bor her. Og med i truppen, det er også vigtigt, det er jeres chefcoach, Jimmy Moore. Han har også været meget inde over at være med til at forme truppen sammen med dig, vel? Ja, men det er klart, at når sæsonen slutter, jamen, så sætter man sig ned og laver en evaluering, som sagt, og så har man listen der, hvem er det, vi skal arbejde videre fra og så videre. Og så er det faktisk lidt ligesom med mine egne børn, så laver Jimmy en lang ønskelist. Det gør mine egne børn også til jul, og så er det jo op til forældrene at se, hvor meget julemanden måske har med i år. Ja. Men det er klart, der er et stort samspil i den periode der, hvor man snakker sammen flere gange dagligt og siger, sådan og sådan, hvad hvis vi gør sådan og sådan. Og så er det jo også, altså, man er jo nede i, at man skal kigge på, jamen, hvor stor er den økonomiske kage i år, og hvordan får vi delt biderne ud, sådan, så du får sammensat og har nok spillere, men også kvalitet nok og så videre. Så det er et stort puslespil, der ligger der i månederne der. Men så vidt jeg kan se, så har I fået fat i en dygtig træner, som gjorde det godt i den første sæson, hvor det blev bronze, og I også forlænger hans aftale. Ja, men han har tabt hjertet til Sydfyn, det er der ingen tvivl om. Han er virkelig, virkelig glad for at være her, og da vi et par måneder allerede inde i samarbejdet kan mærke, at det her det er det rigtige, så føler jeg egentlig også, at vi er nødt til at gøre noget derfor. Fordi hvis vi gerne vil tage de næste skridt, så kræver det, at du har en mand ved roret, som er her kontinuerligt lidt længere tid. Så derfor så lavede vi jo faktisk en forlængelse af hans aftale, sådan, så han er her den her sæson plus 3 sæsoner mere. Ikke? Så han er her de næste 4 sæsoner, og så ser vi, hvor længe han har lyst til at være her. Men en dygtig træner, og også en træner, der er blevet anerkendt, ikke kun af os, men af de øvrige trænere i basketligaen, er blevet kåret som den bedste træner i ligaen de 2 forekommende sæsoner. Så det er en kvalitetsherre, vi har på sidelinjen der. Er I kommet ud af et par svære år coronamæssigt, økonomisk og samarbejdspartner? Jamen, der er ingen tvivl om, at coronaen sidste sæson var hård ved os. Vi havde en rigtig god start, hvor vi lå over på økonomisk på alle parametre. Så kommer der så, jeg kan ikke huske, hvad nummer nedlukning det er, men hen i midten af december måned, hvilket gjorde, at vi ikke kunne have folk i hallen den resterende del af sæsonen. Og det har gjort ondt. Vi har tabt en del økonomi på det. Gud skal lov ved at så sige, at vores samarbejdspartnere har været super loyale og super søde ved os og bakker op igen i den her sæson, vi lige har startet. Ikke? Så vi ligger med et netværk på omkring 170 virksomheder, og det vokser hvert år, så det er dejligt. Og noget af det, I glæder til, det er vel også at få tilskuerne tilbage, fordi de har også været gode til at støtte jer igennem de senere år. Ja, men de betyder så meget for os. Altså, Sydfyn er kendt for, det kan vi også høre med de spillere, vi henter udefra og siger, det er altid fedt at være i Svendborg, der er gang i den ude på lægterne osv. Ja. Ikke? Vi har nogle dejlige fans. Altså, og det betyder faktisk mere, end man tror. Den der sjette mand på banen, der, at når kampen spidser til, at der bliver råbt lidt ekstra og buet lidt ekstra osv. Så vi er delt med glade for at have dem tilbage i hallen igen. Men I er vel også glade for at få alle de frivillige tilbage rundt omkring kampen, for
Det ser ud til, at I har et stort korps, som vel betyder rigtig meget for jer, som også er et kendt ansigt til arrangementer i Svendborg, blandt andet 67.00 sommer, hvor vi så mange fra basketballklubben, der var ude og gøre et stykke arbejde. Det betyder vel også meget at få dem i gang igen. Jamen, vi kunne ikke drive klubben uden frivillige. Det ville ikke kunne lade sig gøre. Altså, vi skylder dem en kæmpe tak. Og jeg vil sige, det er næsten lige meget, hvornår man ringer til folk og siger, hvad, kunne du give en hånd her? Så står de altid på springer klar til at hjælpe. Ikke? Det er dejligt, og der er sådan en familiefølelse blandt de frivillige. Altså efter kampen, så ligger det os jo meget på sinde, at vi laver noget socialt. Så når en kamp den er færdig, jamen, så går de frivillige og spiller og så videre op og sidder og hygger sig. Får noget mad, får en sodavand eller et glas vin eller en øl sammen og sidder og har noget socialt der. Så det kan virkelig noget, og ja, vi ville ikke være her, hvis ikke det var, vi havde vores frivillige. Så. Og som direktør for Svendborg Rapids, så kigger du vel også meget på, hvordan det går i ungdomsafdelingen. Er der nogle gode talenter? For I vil jo gerne også forme nogle af jeres egne spillere, som skal slå igennem på jeres basketligahold. Jo, men det er klart. Altså, det man jo altid drømmer om, det er, at du har nogen, som er født og opvokset i Svendborg, som kan træde de store sko på sigt. Og det, der er et eller andet specielt over, jeg elsker jo også vores udenlandske spillere, men der er et eller andet specielt over, hvis det er en Plantin, eller det er en Åris, eller det er en Hansen, eller der render han rundt ned på banen. Så selvfølgelig håber vi på, at der snart er nogle af vores egne, der sådan for alvor slår igennem. Vi har et rigtig godt samarbejde med vores moderklub, og for halvandet års tid siden, der tog vi springen, der faktisk fik ansat to fuldtidstrænere over i moderklubben. Netop fordi, at hvis man kigger på basket i Svendborg, så går det en vej, det vokser og vokser. Så nu er der altså ansat to fuldtidstrænere for at kunne hjælpe med alle de ungdomshold, som vi har. Så det er dejligt at se. Ja. Tilbage til sæsonen, som er i fuld gang nu. Der er noget med en ny turneringsstruktur. Den skal du prøve at fortælle lidt om. Ja, men i rigtig mange år, der har man egentlig kørt et format, der hedder, at man spiller et grundspil. Efterfølgende så er de 8 bedste hold spiller mod hinanden. 1 møder nummer 8, 2 møder nummer 7, 3, 6 og 4, 5. Der har man valgt i år at sige, at når grundspillet er overstået, så tager man de 6 øverste hold, og så erstatter mellemspillet faktisk kvartfinaleserien. Det vil sige, at nummer 1-6 møder hinanden ude og hjemme. Så det betyder faktisk, at du vil få 5 super fede kampe på hjemmebane i Riise Sparkasse Arena og præsentere nye modstandere hver gang. Når det mellemspil så er overstået, jamen, så kigger man på, hvem er de 4 øverst placerede hold, og de bliver så delt ind i 2 respektive semifinaler. Jeg tror og forventer mig rigtig meget af det slutspil, og tror, det bliver super sjovt at se. Og man vil sidde og skele til, jamen, hvad der skete i de andre kampe, hvor man måske ikke gjorde det så meget i andre serier, fordi man var ikke afhængig af noget der. Men det bliver man i det nye, altså det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Og der er jo mange tilskuere, der også glæder sig til at se Svendborg Rapids de kommende måneder. Og nu var vi lidt inde på, at der er sket nogle ændringer i jeres trup. Hvad betyder de ændringer sådan spillemæssigt? Hvad er det for et type hold, som tilskuerne skal se? Jamen, jeg tror stadigvæk, at det vil være meget et hold på den façon, som Jimmy godt kan lide at spille. Og det vil sige, det er et hurtigt spil, og det er et meget aggressivt forsvar. Altså, der er ikke nogen, der er i tvivl om, at Jimmy er jo en fantastisk dygtig træner med en masse engagement. Han er også meget krævende som træner. Så vi kommer til at spille hurtigt, og vi kommer til at spille aggressivt i forsvaret. Det er det, vi forventer os. Nu når sæsonen er sat i gang, så er der stadigvæk en 6-7 måneder, før det hele skal afgøres. Men har I sat jer nogle mål? Har I talt om på nogle møder? Det er vores mål i år. Jamen altså, jeg er altid typen, der tror på, at man må ikke tage skridt baglæns. Og i og med, at vi fik en bronzemedalje sidste sæson, så er det klart, at den skal vi som minimum forsvare. Og vi vil også rigtig gerne i en finale. Så jeg tager godt at lægge hånden på kogepladen og sige, at hvis ikke vi har medaljer, jamen, så er det en fiasko. Mm. Så. Men så kommer et svært spørgsmål. Så skal du pege de 4 hold, der kommer i semifinalen. Hvem bliver det? Det bliver Svendborg Rapids, det bliver Bakken Bears, det bliver Horsens IC, og det bliver Team Fru Næstved. Er du meget skråsikker? Ja, det er i hvert fald sådan, som jeg ser landskabet. Det vil være de 4 hold, som jeg med is i maven kunne sige, at det er dem, der går i en semifinal. Det tror jeg på. Men vil du ikke give mig ret i, som jeg sagde i starten af udsendelsen, at det er som om, der er kommet lidt mere bredde i toppen? Jo, men det er der, og vi har jo også set, at flere hold slår hinanden på kryds og tværs. Altså, hvis man kigger på sidste sæson, Bears Academy gik jo hen og slog Horsens IC. Men hvis du spørger mig, så er det de 4 hold, jeg vil pege på som forhåndsfavoritter til at stå i en semifinal. Og det tror jeg på, at der er en overvejende sandsynlighed for. Men kan I
og måske nogle af de andre klubber, som du har nævnt, kan ikke komme op og genere Bakken Bears? Jamen altså, nu slog vi dem jo selv sidste sæson også, men det er klart, at det er en stor klub. Det er en klub, som har nogle økonomiske rammer, der gør, at de godt kan tillade sig at lave et underskud på alt fra 5 til 8 millioner. Altså, der er jo ikke ret mange, der ved det, men jeg mener, over de sidste 5 sæsoner ligger de med et underskud på omkring 32 millioner. Det gør vi ikke i Svendborg, vil jeg så sige. Så det er en anden måde at drive forretning på, men det skal siges, at jeg er rigtig glad for Bakken Bears er der. Fordi de er lokomotivet herhjemme, og de er med til at sætte os på landkortet ude i Europa. Og så er der, altså, der er noget om snakken. Det er sjovt at stå Bakken, det vil jeg så sige. Ikke? Så. Men det er også noget, jeg lægger mærke til. Det ser ud til, at I leder i de forskellige basketballklubber. I har det godt sammen. Jamen, jeg synes jo, at uanset om man konkurrerer på banen, så skal man kunne hjælpe hinanden og være sparringspartner med hinanden og se, hvordan man kan udvikle hinanden. Vi har et rigtig godt forhold. I Basketliga er der en bestyrelse, hvor Michael Pilos fra Bakken Bears sidder. Jeg selv sidder der, og Andreas Larsen fra Team Fornæstved. Og vi kan godt drille hinanden, men vi er rigtig gode sparringspartnere, fordi vi har jo en fælles passion, der hedder basketball, og gør sporten endnu større herhjemme. Så det er jo drivkraften også. Hvis I kommer i finalen, der skal både dygtig og held til, så har I faktisk kvalificeret til at kan spille ud i Europa til den kommende eller til næste sæson igen. Hvordan ser Svendborg Rabbits på det, hvis I lige pludselig får en invitation til europæisk basketball? Jamen, der er ingen tvivl om, vi vil gerne ud og spille i Europa igen på sigt. Men jeg er også typen, der vil sige, at man skal tage det i små steps, fordi vi må ikke sætte os for hårdt i, at vi ikke kan betale regningerne rundt omkring. Og det har en vis økonomi at skal ud og spille i Europa. Også afhængig af, hvilket hold du trækker og hvor du skal henad. Altså nogle ture, der er du helt over i det aller yderste, nærmest af Rusland og skal spille. Det er altså ikke noget, du lige rejser over for 50.000 kroner osv. Men det er klart, hvis vi på sigt får etableret os endnu bedre økonomisk også, og vi kan se, at der ligger nogle muligheder der. Og vi samtidig føler, at vi har en sportslig berettigelse, jamen så skal vi da ud og spille i Europa igen. Det vil jeg da rigtig gerne. Hvordan fornemmer du så stemningen er i truppen? Der er jo danske spillere, der er nye danske spillere, der er amerikanske spillere, der er inden for Belize, der er inden for Haiti. Altså hvordan er stemningen? Jamen jeg synes, den er god. Altså, drengene har det godt sammen. Og det er klart, at det er vigtigt, at der er en god stemning, fordi de går op og ned af hinanden så meget. Og der bliver gået til vaflerne til træning, så en gang imellem, så er alt jo heller ikke lutter, fryd og gammel, men jeg synes, de er gode ved hinanden og laver nogle gode sociale arrangementer, og vi gør også meget for, at de har det godt her. Altså, de bor tæt på hallen, og de spiser frokost sammen hver dag og sådan nogle ting. Men der er en god stemning, og også det at have nogle, hvad skal man sige, kulturbærere er vigtigt. Blandt andet lykkes til inden den her sæson at forlænge aftalen med Jakob Enevold, som nu har lagt 3 år yderligere på hans aftale. Og Jakob har jo været hos os, han er i gang med hans 5. sæson nu, ikke, og har fået anførervervet, så det er vigtigt. Brandon Norfleet, en af vores amerikanske spillere, er i gang med hans 4. sæson. Så det er jo igen det der, hvor vi lidt tilbage til snakken omkring kontinuitet. Man vil gerne have nogen, der ved, hvordan er det, vi gør tingene i Svendborg, hvordan er det, vi gebærer os, men vi har nogle gode drenge. Troels Fjeldø Mortensen, du skal have tusind tak, fordi du kom i studiet, og det bliver spændende at følge jer i den her sæson, som nu er startet. Mange tak, fordi jeg må være her. Og dermed sluttede vi Sportsmagasinet for denne gang. Jeg er naturligvis klar med en anden sportsgæst igen i næste uge her på Sydfyn TV. Det var ordene for denne gang. Tak for nu. Kan I have det godt, og på gensyn.